For givet heller ikke, så man har prøvet det mange gange. Den her semifinal, hvad betyder den for dig? Det var en lang dag. Med den viden om, at det kunne være en sidste kamp, så det betyder alt. Du lignede en, der gerne vil spille 2 kampe mere i karrieren. Du spiller også rigtig meget i den her afgørende fase. Hvad er det for et aftryk, du får sat dig ind i dag? Og nogenlunde, jeg vil selvfølgelig gerne have sagt, sat en lille smule bedre aftryk til sidst, for at score på straffet, men igen, jeg synes egentlig, vi over hele kampen egentlig faktisk spiller meget fint. Vi begynder bare at brænde på vores chancer og så videre, så for at ændre rytmen en lille smule, spiller vi 7 mod 6, og det synes jeg egentlig, vi lykkes meget fint med. Men igen, altså, når man kommer til det niveau, så spiller man på nogle gode hold, og sådan er det også i den anden, de har dygtige målmænd, og spiller også fint angrebsspil. Vi har en anelse problemer i hvert fald med Felix. Du siger det her med, at det kunne have været den sidste kamp. Kommer det lidt tæt på i de der sidste minutter? Altså, det er så tæt. Og ikke når man render rundt derinde, men hele dagen op til, hele tiden op til. Og det er selvfølgelig klart, at jo tættere man kommer på, jo flere tanker kører der gennem hovedet på en, og det er selvfølgelig også godt. Du får 2 aftener mere, Mikkel. Tak for det. Kunne du